Hvorfor er det her miljø så interessant? Selve Salling er måske ikke specielt interessant i forhold til så mange andre steder, men fordi at det blev der, jeg er, altså det er jo her, jeg er, det er her, jeg bor. Min mand er bondemand, og vi bor her på gården. Mine børn er vokset op her. I den forstand, så kan man sige, at Salling er det sted, jeg er, og derfor er det interessant. Historierne, som jeg skriver novellerne især, tager udgangspunkt i historier, som jeg hører, enten ude i samfundet, når man går til fælles spisning, eller man går til gymnastik, eller til håndboldkamp, eller et eller andet, at man er til et eller andet kultur, en kulturting i nærmiljøet. Men også de historier, som udfolder sig ved vores morgenbord. Vi har folk ansat, der kommer ind hver morgen kl. 9. Og de sidder og fortæller små ting, sådan fra deres liv. Og vi har efterhånden haft mange igennem, mange unge mennesker, også ældre folk, der kommer ind. Hvis der kommer en smed, jamen, en dyrlæge, jamen, så kommer de med til det her morgenmadsseance. Og der bliver fortalt historier. Ikke måske færdige historier, men små flig af liv, som bliver levet i dag på Salling. Og det er de der små flig af noget liv, som jeg så bruger, når jeg skriver. Og jeg synes, det er interessant, fordi det er så anderledes end det, jeg kom fra. Altså det parcelhuskvarter i Østjylland, hvor jeg er vokset op, jamen der var det bare ikke sådan. Og derfor er det interessant. Du siger, det var ikke sådan. Kan du sådan kort sige, hvordan var det så? Fordi der er vel historier, fortællinger og liv alle steder, i alle miljøer. Ja, det er der. Men de historier, som så knytter sig til det her sted, det er jo folks liv i en randzone, eller i det, vi kalder udkants Danmark. Besværlighederne med kærlighed er måske ens alle steder, men besværlighederne ved at finde en, man kan have den her kærlighed sammen med, er altså større herude, end den er inde i en by, fordi du kan ikke bare lige rejse på diskoté eller på værtshus. Du er nødt til at simpelthen at skal være opsøgende. Og desuden så kender alle alle. Så du får heller ikke lov til at lave noget hemmeligt. Altså du kan ikke foretage dig noget, uden at resten af samfundet egentlig mere eller mindre har styr på, nu gjorde han det da, eller nu, hvad var det, hun rendte der af. Altså på den måde, så er man, der bliver holdt øje, og der er nogle normer og nogle traditioner, som man er underlagt, som man ikke på samme måde er underlagt, hvis man bor i en større by eller et andet miljø. Det synes jeg, der er specielt. Ja, ja. Det var det anderledes. Det var altså, det, der er anderledes, ja. Ja, ja. Ja. Er egnen her, som, altså, eller lad mig spørge på en anden måde, du holder dig jo sådan meget tæt til virkeligheden, meget tæt på virkeligheden. Ja, det gør jeg. Du tager udgangspunkt i de historier, du hører, og de ting, der sker. Ja. Er der noget særligt ved at, som du gør, bo her, leve hele dit liv her, og også skrive ud herfra, er der en særlig dynamik, eller en særlig en historie, et særligt sprog, en særlig livsform, som er god at skrive på? Ja. Du har allerede været lidt inde på. Ja, altså det her med, at der ligger så meget under overfladen, der er så meget, som vi siger, der af bliver så. Folk siger ikke nødvendigvis, hvad det er, de tænker, det skal man selv regne ud. Det synes jeg er interessant. Altså, der ligger sådan noget et lag dybere end det, der bliver sagt i virkeligheden. Så skal man selv regne ud på, hvad det kan være, de nu siger. Når jeg skriver, så bruger jeg det jo som den her underliggende lune eller en underliggende humor. Man kan også kalde det underforstået, en underforståethed, som en ordknaphed måske også. Og den bruger jeg, når jeg skriver. Og det er specielt for området. Det er specielt for midtvestjyder eller sallingbønder, som vi siger. Det tror jeg bestemt, det er. Det vil måske være det samme, hvis man kommer til Mors eller til Thy eller den vestlige del af Himmerland. Men hvis du kommer længere sydpå, og du bevæger dig mod øst, så snakker folk uafladeligt. De siger alt, hvad de tænker, og alt, hvad de mener. Og der er ikke noget, der sådan bliver skjult eller er fordækt. Der oplever jeg, jo længere vestpå, jo længere nordpå, og især heroppe ved fjorden, jamen der behøver man ikke så mange ord. Og det synes jeg er lidt pudsigt. Og det er det, jeg skriver på blandt andet også.
Hvordan er det så at bo midt i sine historier? Og være på den ene side en forfatter, der iagttager, hvad der sker og skriver om det, og på den anden side selv være en levende del af det. Det er du jo som bondekone på en stor gård med en stor bedrift og mange mennesker her. Hvordan er det at selv være midt i sine historier? Altså, jeg tror nok, at der er nogen, som indimellem holder mund med, hvad det er, de siger. Altså, de vil ikke. Kan man holde mund med, hvad det er, man gerne vil sige? Ja, det kan man godt. Man kan godt. Ja, nogen kan. Der er måske nogen, som ikke helt åbner sig i mit selskab, fordi de ved, aha, det bruger hun. Hvis jeg nu kommer til at sige noget her, så bliver det taget med i den næste novelle eller i den næste roman. Og det kan man sige, det er sådan på det nutidige plan, det er interessant, eller kan blive en konflikt. Men det, jeg så synes, der er rigtig, rigtig spændende, det er, at nu bor jeg jo faktisk et sted, hvor der er rigtig, rigtig meget historie. Der er lokal historie, der er en egen, og en historie, eller egnens historie er knyttet til nogle fikspunkter. Og der er gården, vi bor på, et af de fikspunkter. Og gården, kirken, hører sammen. På den måde, at man ved, at herremanden, han havde sit korn opdynget omkring døbefonden, og så videre, så videre. Der er en masse historier, der er også noget nedskrevet omkring det. Og det synes jeg jo er helt vildt spændende, fordi der er lidt, der er skrevet, men der er så meget, der ikke er skrevet. Og det kan jeg jo så bruge, når jeg så skal skrive min historiske roman.